Retten til arbejde. Kevin ønsker at arbejde. Så hvad var det, din situation var? Jamen, jeg er ude at sidde og arbejde ude i en børnehave. Ja. Og det var en ret sjov dag, vil jeg sige. Skal vi se, hvordan det gik, eller? Ja, hvorfor ikke? Lad os prøve at se. Ja, det vil altså gøre det. Ja. Ja, hej og velkommen. Tak. Så du har tænkt dig at arbejde på fritidshjem? Ja, jeg har jo 2 mål med det her. Jeg kan have jobben med os. Det er at lære banken, men vi skal have en handicap. Vi har jo ikke økonomi til at ansætte dig som kørestolsbruger eller som handicap. Nej. Jeg har svært ved at se, ud fra de ting, du siger, at du ville kunne klare 30 timer om ugen. Jamen, hvad med 20 timer så? Ja, men altså, alt kunne jo være muligt. Ja. Vi står bare og mangler 30 timer, ikke? Det skal jeg fortælle jer. Hvorfor pokker ser man det komme fra de voksne, siger ikke børnene. Fordi jeg kommer til at få børnene. Nu kan vi give juble og sige, det prøver vi. Nu er det sådan, at vi har jo andre til samtale end dig. Og vi har en 4-5 stykker, vi skal tale med her de næste par dage. Så vi vil selvfølgelig tænke over at have dig med i vores betragtning, når vi ligesom får fortalt om de folk, der har søgt her. Og så vil vi kontakte dig. Hvad dag er det i dag? Det er tirsdag, så vil vi kontakte dig på fredag. Ja. Det er jo skide godt, at du gjorde det, og du tog afsted. Og så synes jeg også, at vi så, at det kræver noget velvillighed for dem, der skal ansætte, ikke? Ja. Og, men altså alle handicappede har ret til et arbejde. Jeg fik det. Du fik det? Skide godt. Jeg synes, at lige kan se, hvordan det egentlig endte. Ja, selvfølgelig skal vi det. Skal vi køre en krabbe, eller? Nå, gør ikke nogen munkak. Det regner lidt, men det gør ikke noget. Gør! Op på linje. Klar. Kom. For helvede. Hvorfor sidder du kæreste? For jeg kan ikke gå. Og jeg har også en kakavering på overarmen. Gå hjem og Det kan jeg godt vinke en højre eller venstre? Ikke noget højre, det kan jeg ikke huske. Det finder vi lige ud af. Fly on the wings of love, går jeg stærkt ud fra, der står. Ja. For brødrene Olsen. Yeah. Men det var skide godt, Kevin. Ikke? Så stod ikke også, at det fungerede fint. Han fik jo jobbet, og... Jo, det var solstrålehistorie. Ja. Og det viser, at ham med viljen, så kan det også lade sig gøre. Ja, skide godt. Personer med handicap har samme ret til at arbejde som alle andre.